Vi håber, I har haft en god 1. december og 2. december. Ja. Det er super hyggeligt i dag. Og lige nu er vi hos min mor og morfar. Ja. Han samme farfar, min mor og morfar, samme person. Har du noget at sige til det? Nu har jeg været 4-3 til min fodboldkamp i dag. 4-3! Yay! Rigtig godt. Det må lige få en høj. Men egentlig så laver vi ikke så meget lige nu. Vi har lige fået lov til at lave den her film. Ja, skal vi ned igen. Sidde sammen med mennesker. Snakke med dem. Hygge os. Jeg håber, vi kan få det bedste ud af dagen, og det kan godt være, at vi lige filmer sådan også lidt andet end bare det her, hvis vi får lov til det bagefter. Når mennesker ligesom er gået. Ja. Så jeg håber, I får en fortsat god advent, og Rigtig god jul. Ja. Så må I lige skrive noget i kommentarerne, hvad I måske har fået i adventsgave. Og endelig skriv, når det har været juleaften, hvad I har fået. Ja. Der kommer nok sådan flere. Men jeg har fået Jeg har fået 3 billetter, og han har fået det der Terraria-spil. Ja, men jeg får en ting til, fordi det ikke rigtig var en adventskab. Men det er faktisk bare det, vi skal sige, for vi har måske tænkt os at lave det her. Vi kan sige, måske hver advent kan vi lave sådan en her video. Og så imellem har vi tænkt os at lave nogle vlogs af hver sig. Så vi har en vlogserie sådan hver. Ja. Så I ser, hvad vi sådan, så får I stadig noget i en pause imellem advent. Ja. Og jeg ved ikke, om vi kommer til at lave noget gaming også. Det tror jeg ikke lige nu. Nej. Fordi vi skal lige have lavet det her, og så ser vi, hvad der kommer. Ja. Men tak fordi I så med, og vi ses.